Køge Caravancenter opstod af Køge Karosserifabrik den 1. september 1967. Indehaver Mogens Jensens far havde en karosserifabrik, der fremstillede alt fra busser til lastbiler med mere. Køge Caravancenter blev hurtigt en succes, og de forhandlede mærker som Ace, Astral, Cavalier og Tabert. I dag forhandler Køge Caravancenter campingvogne for Hobby, Adria og Fendt. Også den dansk producerede teltvogn Camplet forhandles i forretningen. Hos Køge Caravancenter finder du altid et godt og stort udvalg af nye og brugte campingvogne, og mange af disse er udstillet under tag i forretningens store, lyse lokaler. Køge Caravancenter har nok en af Danmarks største udstillinger af Isabella og Ventura fortelte. Her kan man i ro og mag gå rundt og se de mange modeller, sammenligne både telte og priser, og se det store udvalg af udstyr til fortelte. Og det er ikke kun til fortelte, at Køge Caravancenter har et stort udvalg. Forretningen forhandler stort set alt inden for udstyr, og i den store afdeling med campingudstyr kan du finde næsten alt, hvad en campists hjerte kan begære af udstyr. Her er alt fra et kæmpe udvalg af møbler, service med mere, til varmeovne af forskellige slags, og alt udstyr og reservedele fra DCT og camper. Køge Caravancenters moderne værksted modtager alle former for skader og reparationer. Om det er en forsikringsskade eller montering af ekstraudstyr, kan dette klares. Selvfølgelig uafhængig af mærke. Værkstedet er også DCU-testcenter. Værkstedet hos Køge Caravancenter lægger vægt på, at din campingvogn giver dig en sikker og god oplevelse på ferien.